Her ser vi så Niklas. Jeg tror, han har fundet en Pokémon. Eller en... Er han? Se. Fordi jeg vidste, kan. Yeah. Er du glad? Mega. Vi står lige nu i Fiskenes, stedet hvor vi har fået at vide, at der skulle være utrolig mange fede Pokémons. Så det vil vi lige gå ud og kigge lidt mere på. Så vi har fået at vide, at der skulle være sygt mange fede Pokémon. Så lige nu der går vi lige rundt og kigger efter, om der faktisk er nogen her. Altså mennesker, vi lige kan snakke med. Men det er ikke lige så tit, det faktisk sker. Ja, lige nu der bevæger vi os over til Svinget, som de kalder det. Stedet, hvor alle de syge Pokémon spawner. Lige nu der prøver vi bare lige at kigge, om der er nogle syge Pokémon. Ja, i forhold til os, lige hernede ved Fiskenes. Jeg ved ikke lige faktisk, om der er nogen, men det går vi ud fra, at der er. Så ja. Lige nu der er der overhovedet ikke et eneste menneske. Du spiller Pokémon Go, gør du ikke? Nej. Gør du ikke? Nå. Ja, vi står her sammen med... Nico. Hvor lang tid har du spillet Pokémon? Cirka 14 dages tid. Er det et godt spil, synes du? Ja, det synes jeg. Kan du begrunde hvorfor? Jeg synes, det er meget spændende, fordi at det er dem for eksempel i 90'erne, de har jo haft Pokémon fra starten af. Jeg synes, det er meget smart, at så kan de også få det som en virkelig version nu her. Hvad er din yndlings-Pokémon? Det er nok Pikachu. Hvad er den bedste Pokémon, du har? Det kan jeg ikke helt huske. Jeg tror, det er Jigglypuff. Jigglypuff? Hvilken level er den i? Den er 78. 78? Jeg troede, du havde højere Pokémons. Nej, jeg er lige begyndt for ny her for et par dage siden. Nå, okay. Hvorfor? Fordi at det er begyndt at irritere lidt hele tiden. Det der server crash og alt det der? Ja. Okay. Charmander. Let's go. Kom nu, please, Charmander. Nej, lad være. Jonas, du står ordentligt, Charmander. Jeg siger ikke noget mere, jeg misser det igen. Charmander. Jeg er i gang med at skaffe ham nu. Ja, du er i gang med at fange ham. Se, han fanger. Hvor mødte jeg dig hen? Det var... Det er squirtle. Hold kæft. Efter den her ikke flere Pokémon, hvis den hopper ud nu, så... Så det er en rep. Jeg fik en Ponyta. Fuck yes, jeg fik den. Hvad er det for en Pokémon, den har jeg aldrig set før? Det er verdens grimmeste Pokémon, Caterpie. Det kan jeg så. Det er ret i. Nå, fik vi det skørtel her, så... Konge. Jeg kommer fra Ekstrabladet. Ej, det passer så ikke, men... Du spiller Pokémon Go, går jeg ud fra, for jeg synes, jeg så det her tidligere. Jo, det er rigtigt. Ja, er du glad for det spil? Det er da meget fedt. Hvorfor har du valgt at spille det? Det er da en god ekstra ting til, lige når man skal ud og have en kondi til efterskole. Nå ja, selvfølgelig. Hvor gammel er du? 16. 16? Det er også, så det er jo fint nok. Ja. Hvor lang tid har du spillet spillet? Halv måned. Halv måned? Ja. Hvad er din bedste Pokémon? Det er en Vaporeon. Vaporeon? Yes. Hvor høj CP har den? 1045. Mange tak. Selv tak. Ha' en god dag. Hej. Spiller I Pokémon? Ja, jeg gør. Gør du? Ja. Hvad er jeres yndlings-Pokémon? Det er nok Charmander. Ponytail. Kan I så? Ja, den der hest der. Ja. Hvilken Pokémon er jeres bedste? En Pidgeot. Det er min Ponytail. Hvor høj CP har den? 517. 60 cirka. Hvor lang tid har I spillet? En halv måned. 4 dage. Hvor tit spiller I sådan? Hver dag næsten. Hver anden dag. Hver anden dag? Ja. Hvorfor kun hver anden dag? Fordi at jeg ikke har tid til det, plus jeg har ikke data, så jeg kan kun gå rundt i mit hus. Hvad fuck var det nu, jeg spørger om? Fuck. Hvad synes I om spillet? Det er ganske fint, og det er en god ekstra point til, når man har spillet alle spillene, og så man har det på sin telefon, og så kan man bare føle sig fri og gå ud på tur. Hvem er dig? Det er cool nok. Jeg står stadig sammen med Nico. Ja. Ja, det er min nye kæreste. Jeg fandt ham gennem appen Pokémon Go. Kæreste? Hvad snakker du om? Jeg har da aldrig nogensinde sagt, at vi skal være kærester. Det tror jeg lige du sagde. Nej, jeg har aldrig nogensinde sagt, at vi skal være kærester. Det sagde du lige før. Nej, det gjorde jeg ikke. Kotley for fanden. Du er fotograf, ikke? Nej, ikke helt. Har du fotograferet nogle Pokémon indtil videre? Nej, det har jeg desværre ikke. Jeg har taget nogle billeder af Pokémon. Ja, du har dem ikke her? Jamen, det er sådan virkelig Pokémon. Pikachu var over i busken lige før.
Nej, det nåede jeg ikke at se. Nej, det var jo det. Ja. Desværre. Du så ham godt, ikke? Jo, helt tydeligt. Ja. Men var ikke hurtigt nok. Nej. Nå. Ha' en god dag. Ja, lige måde, tak. Må vi spørge hurtigt? Hvor meget kender du til den her app Pokémon Go? Ja, men jeg kender det helt. Fuldstændig. Okay. Så hvor tit spiller du det? Nej, jeg spiller sammen med mine døtre. Nå, okay. Så... For min lille søsters skyld. Det er kun for hendes skyld. Så da jeg fik den der Chambadur, nej, hvad hedder den? Bulbasaur, så var de jo fuldstændig ude af sig selv, fordi jeg fik den før dem. Ja. Hvad synes du om den her app? Eller hvad synes I om den? Det er helt vildt så mange, der kører rundt her om natten i hvert fald. Ja. Ja, det er da en god måde at komme ud, hvor i stedet for at bare sidde indenfor og spille Candy Crush, så kan man komme ud og spille Pokémon Go. Candy Crush, det er også lort. Jeg har ikke det samme som Pokémon Go. En Pokéball, prøv lige. Tjek lige det. En Pokéball. Okay. Jeg har mega mange. Jeg har 245. Nej! Nej! Jeg skød over. Kan man ikke gøre sådan på hinanden? Det er bare woo! Så. Desværre. Jeg er ude. Jeg gider ikke det her pisse mere. Ny mobil. Wow. Vi har sgu da fundet selveste Ash. Hvad spiller du? Pokémon. Hvad har du fanget? Alt muligt. Hvad er den bedste, du har? Det ved jeg sgu ikke lige. Du har det godt, Ash. Ja, vi lige må. Ha' en god dag. Ja, i lige må. Hej, må vi spørge dig om noget? Ja. Yes, det var fordi, om du har fået flere kunder efter Pokémon Go var udkommet? Ja, det har vi. Der var lige nogle stykker, der kom ind og spurgte efter det. Okay. Spiller du selv Pokémon Go? Nej, det gør jeg ikke. Altså. Det gør mine børn også, men det gør jeg ikke selv. Hvad synes du om appen? Jeg ved sgu ikke. Det er både godt og skidt. Okay. Yeah. Fordi det er godt, at det er en slags motion. Altså man motionerer, ikke også? Man løber rundt og sådan. Det er skide godt. Og det er lidt dumt, fordi folk de er ikke opmærksomme, hvad der foregår så rundt omkring. De er meget koncentreret i den der telefon, du ved. Men ja, altså hvis man kan lide det, så kan man lide det. Hvis man ikke kan lide det, så det er forskelligt jo. Det er rigtigt, ja. Mange tak. Det var slut. Yes, så vi afslutter videoen herfra med Tour de France-holdet fra Frankrig. I lige kommer hjem. I må have det godt. Hej hej.